Okay. Styrt bare grin. Jeg griner ikke. Man kan bare ikke se skid på kameraet, man kan kun se Bens reflekser. Jeg hører det først her. Ja, ja. Ben, han er ret smart. Ja. Ej, jeg skulle tage en taske. Ja, vi skal ned her. Ja. Godt være, jeg var en af dem, der skulle gå forrest, fordi jeg har mest lys. Jeg kan også gøre det, fordi jeg er mørk. Fuck, jeg håber ikke, der er nogen hernede. Få. Ring. Michelle, er du her? Jeg kan ikke se en skid. Pas på, Navika. Lyser mig i øjnene. Det var ikke med video. Pas på her. Der er en gren. Pas på, der er en gren. Jeg Ja. var lige ved at hive fat i dig. Men Bent. Nå, undskyld. nej, gør mere for, at du ikke vælter. Nå. Okay, nu er vi nede ved bunkeren. Undskyld, men tak. Ja, nemlig. Det er den der vej, hvor der er intet lys hernede, mand. Jeg vil lige over og filme på hegnet. Hvorfor? Altså, så man kan se noget på kameraet, i stedet for at det bare er helt mørkt. Og der er også lige en tegning, I skal se, I to. Hvis I ikke har været her før. En tegning med det. Det er Nej. graffiti. Det er, hvis man kan sige det, sådan rent specifikt. Porno. Nå, fedt. Jamen, den er ikke den er ikke åben. Stadig. Nej. Bare ikke kort det hele, Der. mand. Jeg er bange. Du kommer. Vi bliver sammen. Hvor nogen slukke lysene. Jeg synes, vi bedre kan se dem. Nej, så de ikke kan se os. Er alle med? Yep. Ja. Og jeg tror, jeg ødelkørsspil i hovedet. Jeg har en rød. Se, der er den. Se! Den er så sej. Jeg har Virkelig. i hovedet af min mor. Ja. Okay, jeg har mobilen med. Hvis... Man kan ikke se den rigtig særlig meget på kameraet. Så jeg filmer bare lige jer. Størt. Rød lys! Den frygtsomme hund. Jeg bruger det røde lys. Nå, jeg tror også, du sagde frygtløs. Der er hoveddøren så. Kan man komme ind her? Nej, svær. Prosit. Prosit. Jeg tror også kigge ind over. Prøv bang. Nej, men så. Hvad er det med folk vil åbne og sige hej? Jeg tror ikke, du kan komme ud alligevel. Hallo? Kom ind. Oh my god. Tjek det. Magnus, det skulle du have ordnet derhjemme. Fuck! Undskyld, jeg var trængende. Du kan bare blive ved, hva'? Ej, det er ret hyggeligt, ikke ved, hvad det er. Det er et bort. Ja, men vi ved ikke, om der er nogen. Ja, der skulle nok. Hvis der er, sluk lyset. Jeg slukker. Ej, jeg stopper heller ikke filmen, men... Nej, bare sluk lyset. Der skal flere gennemfører anden, mand. Ej, hvad er det? Man ved jo aldrig, hvad man Det er bare sådan en lille port. Men man kan... Prøv at åbne. Man kan ikke åbne den mere. Kan man ikke? Nej, jeg tror ikke, man kan åbne den her mere. Jeg tog fejl. Ej, hvad er det? Der er en gren. Og mega snegle. Ja, Hvorfor ikke? Det havde du jo så. jeg føler mig ikke dybt. Var der ikke nogen baby, så er jeg tilfreds. Bare rolig, jeg skal nok gå bag jer. Det bestemmer du. Nej. Okay, prøv at se, det er den her bygning, kan man godt komme ind i. Kan du huske den der fugl, der lidt vil gerne få en stå til os? Yep. Ja, men der er også en anden passage. Jeg ved ikke, hvorfor vi helst skal tage først. Oh god. Hvorfor er det mig, der går forrest? Du optager. Nej, Michelle, lad mig gå den alene. Ej, Michelle, det var... Det er noget dumme, så gør Michelle. gyserfilm. Kom du herhen. Du ser ikke gyserfilm nu. Oh god. Nej. Hallo? Hallo. Hvad? Ja, Michelle, hvor er Michelle? Hvad er det? Jeg tog den ikke her. Godt, Michelle. Jeg siger til jer. Det kommer til at se rigtig dumt ud. Også mig. Bare det, jeg siger, det lyder dumt. Prøv at lægge mærke til nogle af de der Legendary Crew-film. Alting, jeg siger, lyder dumt. Nej. Det er derfor, jeg skal gå og kigge først. Hallo? Hej. Så ikke godt? Jeg hedder Karl. Hey, du, døren er åben. Ja, det var ikke om sidste gang. Og sidste gang igen. I kunne ikke åbne den. Lad os det. Nej, der er ikke nogen her. Hvad skal vi se her, ikke også? To skynder, mand. Jeg er nødt til at holde fast. Skal jeg vide, hvad det der er? Slik og Hvad er det her? Det er sgu ikke slik. glasgård. Nej, men alt det her hvide. Nå, det er sådan noget inden for en fatboy. Den ligger der. Nå. Jeg troede, der var noget, der var ikke frisk nu.
Hvad? Jeg troede, der lå nogen der, men der ligger faktisk ikke. Ja, det troede jeg også. Oh my god, vi har kigget ordentligt. Ja, sorry. Ej, jeg tror... Ej, det er så dumt. Ej, prøv at se. Se, hvor det er genialt. Det ligner faktisk, der ligger noget. Præcis. Det var også derfor, jeg lige blev bange der. Det er faktisk med vilje, tror Prøv jeg. at trække det væk. Nej. Fuck. Det bliver faktisk vildt. Hvor er Michelle? Right behind you. Og Bent. Godt nok. Her, jeg får sådan en flytter på mine sko. Ej, det er det ikke. Det er løgn, mand. Damn it! Bare lad lyden ligge. Hvad har du købt under? Har I hørt noget derude? Michelle? Ja? Hvad med larm? Hvad? Hvad med larm? Jeg skal banke det der af. Nå, bare vent til vi kommer ud til lyset. Æderkopper. Hvad er det? Hvor? Har du godt ved? Det skal man ikke bange. Det er så ekstremt kraftigt. Ja, det er ikke rigtigt. Det er bare knap, den var rød. Ja, jeg kunne ikke nå til den. Den er lidt for Men hvad gør den? Er der et tog, der er mange? Prøv at se, hvor kraftigt mit lys er. Prøv at se. Prøv at være stille. Og dit lys var uhyggeligt der. Prøv at se, der er dyb alene. Men det er Det kan man godt sige, ja. Hvad er det? Hvad er det? Bare stole. Lad os lige gå et andet sted hen. Hvad gør hvis en af vores store drejer 360 grader? Hoveder? Så gør jeg bare selvmord med sammen. Du er der væk. Kom. Okay, jeg går først. Nej, hvorfor fanden er det altid pige? Ikke hvis de får sat. Der er sådan en vej på. Det er dejligt faktisk, det regner. Det er dejligt at være væk fra det her slags fokus. Er vi alle sammen med? Michelle? Lukker døren. Jeg låser døren efter mig. Det minder mig lidt om nogle splintersov. Det er bare der fest overalt. Jeg har været fast overalt i dag. Den her virker ikke udenfor. Damn it! Jeg tænker lidt, at vi bare skulle stoppe filmen, fordi at... Fordi så kan vi sige, det er et